Kvit eller Dobbelt med Ulla og Pax. Og Pax, du er vores første gæst i aften. Og det første spørgsmål er, hvad siger hunden? Hvad siger hunden? Åh, det var flot, du har vundet en hundegiks. Og nu kan du få et andet spørgsmål. Hvis du vil gå videre, så kan du vinde 2 hundekiks. Hvad er 2 plus 2? Åh, det var flot. Og du har vundet 2 hundekiks. Og så kan du gå videre, så kan du komme op på 4 hundekiks. Hvad siger musen? Nej, desværre, du har tabt. Tak, sø. Nej. Tak, sø. Hvad siger du? Hvad? Hvad siger du? Nikki. Han er bare så blind, der nu.